I sidste uge havde produktionsskolen Pilemølle besøg af to repræsentanter for Stop Volden. De besøgte skolen for at fortælle de unge om, hvordan man undgår, eller snarere måske stopper volden, når man færdes ude. Britt Gården Larsen, hvorfor har I inviteret Stop Volden til Pilemølle? Det har vi gjort, fordi vi for lidt over en måneds tid siden så eller hørte om, at to af vores elever havde haft et skænderi en lørdag aften, som desværre endte i et slagsmål med rimelig alvorlige følger for dem begge to. Og så tænkte vi på i medarbejdergruppen, at hvis vi skulle prøve at komme det her vold til liv, så det ikke skete imellem vores unge, så ville vi godt have stoppet volden til at komme eventuelt og holde det her foredrag og få de unge til at diskutere, hvordan man bedst kan undgå at benytte sig af vold. Har I ofte problemer med unge herude, som er involveret i en eller anden form for vold? Nej, vi har det ikke herude. Altså til daglig har vi ikke nogen problemer med vold på den her skole. Men det er klart, at alle de unge, der kommer her, de fortæller jo også en gang imellem, at de i weekenderne er med til nogle ting, som også kan være vold. Vi er en bevægelse, som prøver at bekæmpe volden faktisk. Prøver at få folk i hvert fald til at tage stilling til volden. Vi prøver at oplyse lidt om, hvad der er for nogle konsekvenser ved at leve et voldeligt liv. Og også, hvad der er for nogle årsager til, at folk har behov for at gå ud og slå på tæven i weekenden, for eksempel. Og prøve at skabe nogle nye holdninger blandt den næste generation af unge. Hvorfor tager I ud til sådan et arrangement her? Vi tager herud for at få folk til at tage stilling. Hvordan mener I, man kan stoppe volden? Det kan man på mange måder. Man kan helt konkret med sig selv og ens omgangskreds vise, hvad man har af holdninger til det her. Og også prøve at hive lidt fat i de folk, som måske sumper lidt for meget, ryger for meget den fede, ikke rigtig kan komme i gang med det, de gerne vil i gang med. Prøve at støtte dem lidt, få dem i gang med nogle aktiviteter, enten uddannelse eller noget ved siden af arbejdet eller skolen, noget fritidsinteresse. Det er tit med til at gøre, at man kommer lidt ud af hullet, og man får noget selvtillid og sådan, og ikke går fuldstændig ned næste gang, man får et eller andet problem. Er Stop Volden sådan en græsrodsbevægelse på 5-10 stykker, der sidder og hygger sig på et kontor, eller hvor mange tror du, I er? Ja, det er vi. Men vi hygger os ikke. Jo, det gør vi også en gang imellem, men vi har sådan rimelig stress på, så der er ikke så meget tid til det. Men vi har 12.000 medlemmer, så vi er ikke så mange til at administrere det, men der er mange, der bakker os op rundt omkring. Og det vil vi selvfølgelig gerne have, at vi bliver nogle flere, ikke? Og få noget mere tilslutning. Det har vi helt klart brug for. Og det er noget af det, vi har tænkt os at rykke på næste år, ikke? Og også at komme ud mere lokalt, ikke? Altså nu, vi kommer alle sammen fra Københavnsområdet, da vi startede, ikke? Men vi dækker hele landet med foredrag. Jeg skal for eksempel med nattog i aften, ikke? Til Jylland. Så der prøver vi blandt andet at rykke på, hvis vi ellers får opbakning nok fra ministerierne og fra myndighederne og får nogle penge og nogle muligheder, at vi så også kan åbne lokalafdelinger rundt omkring, blandt andet i Aarhus, har vi planer om.